Hittet hedder Speed Dance, og det giver mening, når man ser bandets koncerter og hører deres musik, for det er en stor energiudladning. Og hvad Reptile Youth ellers handler om, det finder vi ud af nu. Hvordan vil I beskrive jeres musik? Der er både en masse folk, der er en masse rock, der er en masse techno, der er en masse punk, der er en masse syre. Vi tager lidt fra alting lige nu, fordi vi er ved at finde os selv. I er jo faktisk et af de danske bands, som har haft den største succes i Kina. Hvordan gør man det? Jamen det gør man bare ved at arbejde sindssygt hårdt og have nogle drømme og nogle måske lidt mærkelige ambitioner og nogle ønsker om at gøre tingene på andre måder end alle mulige andre. Så tog vi derned og spillede en showcase, som vi selv havde sat op. Og så var vi heldige, der kom en rigtig god fyr, og så sagde han, hey dreng, det her er mega fedt. Nu laver jeg lige en turné for jer hernede. Og så gik der ikke lang tid, så spillede vi på sådan den aller sejeste undergrundsklub i Shanghai. I er jo i den grad kendt for jeres koncerter, hvor der bare er en energi uden lige. Og specielt dig, Mads, du er jo meget sådan fysisk og nærværende og meget in your face på publikum. Jeg tænker sådan lidt, giver det aldrig enten øretæver, indlæggelse på skadestuen eller et eller andet? Det gør det virkelig. Altså, ja. Jeg har virkelig været i nogle situationer. Jeg har været ved at få bank nogle gange efterhånden, fordi folk synes, det er for farligt. Bliver man presset eller? Ja, jeg ved sgu ikke, hvad folk synes. Altså, det er jo ikke noget, jeg gør for at provokere. Det er det måske nogle gange, men det er ikke noget, jeg tænker over, vil jeg sige. Nej. Nødvendigvis. Og nogle gange så sker der bare nogle ting, og så udvikler det sig på nogle specielle måder. Ja. I udviser en enorm energi. Hvor får I den fra? Altså, man skal have en eller anden sådan kraft i en, som synes, at man har lyst, en lyst til ligesom at gøre noget, som ikke er derude. Jeg har været til rigtig mange koncerter, hvor jeg synes, at der bands er gode, men man får ikke sådan, man kan ikke altid mærke det. Hvad så, når en koncert er forbi? Fordi jeg tænker lidt, når man er høj på energien, den enorme energi, der er. Hvordan er det så bagefter, når der er stille? Vi har meget lidt lyst til at pakke vores instrumenter sammen, når vi er færdige. Det kan være sindssygt svært at komme ned. Så bliver man nødt til at blive ved, indtil man rent fysisk ikke kan mere. Der var faktisk på Spotfestival sidste år, havde jeg en ret sjov oplevelse, fordi jeg spillede med Esben. Og så til sidste koncert, jeg blev så medtaget af den energi, der var, at jeg endte med at smide alt mit tøj og mine sko ud, så jeg bare stod i mine boxershorts på scenen. Og var helt sådan, at komme ud bagved, jeg var helt op at køre. Og så lige pludselig, så gik det op for mig. Jeg skal stå på en anden scene om 20 minutter, og jeg har ikke noget tøj. Altså, jeg havde smidt det hele ud til publikum. Så jeg måtte sende min manager og nogle andre folk ud for at finde mit tøj, og jeg lånte nogle bukser og en t-shirt. Og så endte jeg med at komme derned 10 minutter for sent, fuldstændig sådan ud af den. Og, sådan, og det var virkelig en syret oplevelse. Altså, sådan, fordi jeg glemte fuldstændig mig selv og situationen altså. Og det er det, koncerterne gør også, at man ligesom kommer op i et eller andet tempo, så man bare slet ikke sådan kan komme ud af igen.